Oh nej. Hack snowskill. Godt navn. Jeg skulle da have lukket mit vindue. Det er derfor, der begynder at blive koldt. Now I understand. Det er så meget mistænksom navn, det var. Just fucking with him. I got nothing to do. Running through these days like the ones on my shoes. So don't get geeked up. Philip? Ja. Du lukker ned for dit TikTok. Telefonen ligger med skærmen nedad. Og den anden ved jeg ikke, hvor jeg er. Jeg lukker mit vindue. Banner clash. Den på sin 6 playlist, eller hvad? Jeg har faktisk ikke en 6 playlist. Det er også overvurderet. Har du en Philip der? Nej. Det er derfor jeg siger, det er overvurderet. Når jeg boller, så plejer jeg bare at sætte en film på. Ja, lige præcis. Fordi så lige så snart du er færdig, så kan du vente rundt, kigge op på skærmen, og så er det det. Ja, jeg skal også godt forstå. Ja, det er fandme det nemmeste. Og sådan en tegnefilm på. Det er faktisk som regel det, der kører. En gang god Rick and Morty eller et eller andet, altså. Det er fandme godt at ligge på. Rick and Morty er fantastisk. Det er bare, altså, det er fuldstændig ligegyldigt, hvad du sætter på, altså. Mm. Jeg også ligger bollet til bjørnebordet og sådan noget, det er sgu hygge. Det er, far har jeg det faktisk lidt skidt med, du siger. Det vil jeg gerne lige... Du har lige lagt filmen før. Der er ikke noget bedre, ellers. Der er ikke noget bedre, hvor du ligger der, og så kommer der... Sige til de andre, at jeg er det... Nej. Det kan Philip ikke håndtere den der. Det kan jeg slet ikke lige... Det går ikke. Det er altså ikke okay. Der er visse ting, der er heldige. Ja. Bjørnebrødre, det er sgu... Det er lige heldigt nok. Altså... Du må sgu stort set sætte alt andet på, at lære din, og jeg ved ikke hvad. Jeg har faktisk ikke så meget til tegnefilm, der ikke gør løgn. Det er kraftigt med, ikke? 10 seconds. 5 seconds to go. Hvad siger du sådan noget? Men jeg ser generelt bare ikke særlig mange film. Jeg selv heller. Found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Jeg er ikke lige til South Park. Jeg glæder mig til, at de laver nogle episoder om coronakrisen. Jeg vil vise dig. Går du oven på Philip, eller hvad? Nej, jeg... Jeg laver noget second deck. Det er bare fint, men jeg skulle gøre det så. Hvad er det, jeg er ude i? Party gamer. En piano. En piano. Hvor er en af viser? Fuck mig, mand. Hvor var den? Så er det en fucking video, mand. Han er ikke på der. Nej, hvor han rammer godt! What? Fucking hell, mand. Hvem døde du af? Er du smidt? Vigil? Jeg prefire ham og aimer på ham, og han synes, han gipper mig lige skallen. Han rammer faktisk ikke. Se det der! Han rammer faktisk ikke særlig godt.
Han altså, brugte 100 år på at nakke min drone. Nå, han, altså han brugte ikke specielt mange skud på at lave de her to headshots, skal jeg fortælle dig. Oh my goodness, man. Det der, det var eddermame næste. Han brugte så lang tid på at fucking bare sidde i vise og glo. Mist han, du kom eller hvad? Ja, sådan halvt om halvt, så der skudte efter ham. Så valgte han at tage en underlig rute, jeg egentlig godt havde regnet ud. Skyder jeg, så registrerer min skud i hovedet på ham, så dør jeg bare selv. Så er det noget, fordi jeg sådan der fire skud, så han fik mig. Men det var sådan der lige gokken på ham. Fucking svær bane at fuck på den her, for der er så fucking mange gode rooms der. Drone has located a bomb. Price. Your drone has found a bomb. I'm new. Ten seconds. Okay, bliver jeg træt af at spille med inden, hvis jeg altid bare skal gå og tabe. Det bliver da trivielt lidt ind i. Der er en af spawnpig, jeg tror. Okay, hvad kan vi nok komme ud af os? De spawnpig også. Jeg vil egentlig fucking gerne ind i Lisa, men skal vi ved med Vigil, han rammer den og slår de der hjemme. Jeg kan ikke se ham mere. RED active. Sweeping perimeter. Altså. Jeg kan ikke se noget valgkamera. Airdrop planted. Der er noget. Det var ikke Vigil, der er en puls, tror jeg. Har du set nogen film? Jeg har en dog. Der er sgu en kult til mig. Dog er død. Der er ikke nogen på A lige nu. Det er yellow det der. Ja, han er stadig dernede. Hun er lige løbet spiral. Der er en tæt på mig, tror jeg. Ja, jeg kan plant. Gør det. Ja, så er jeg... sådan i office, så jeg ved ikke, hvordan det er. Nej, nej. Jeg sidder på connect dig og fra spiral. Spiral død. Connector. Hva? Yes. Philip, jeg er lidt træls. Fuck, løber du i stedet for pre-aim? Jeg pre-aimede på min. Jo, du overhovedet ikke med mig. Du skulle tage hipfire hen med mig. Nå, nej, jeg pre-aimede hende. Jeg er på min. The diffuser has been disabled. Jeg må sige, det samme som Nævel også. På min der går optagelsen, kan I se. Jeg har også optaget, så du kan se, fordi det der var fucking retarderet på min skærm. Ja. Ja, ja. Det var bare... Jeg skal ud i et rum her og bare skyde. Seriøst, vi for helvede ikke godt vinde en runde. Og de er der nu. Ja, skal vi være med, at vi heller ikke vinder den her. Skal I sætte med her en eller anden strat? Det var fucking retarderet. Holder den nederen Valkyrie, hun sidder og kigger, så er det ene hjørne, jeg ikke kigger, så er bare der glor. Fald ham, hvad vi ikke gør om. Need to use your drone to locate a bomb. Sidder og snakker med hinanden, så... Det var sådan noget, de havde valgkæmt derinde. Du var bare fucking spam-spotter.
Jeg slet ikke godt eller noget. Jeg tror bare, hun hælder op ad trappen. Ja, nej, det er bare... Jeg kan bare sidde nede i Lisa og Campbell. Ja, du kører Lisa ind og så ned under mig. Okay. Hvad vil jeg også passe der? Lige under lov på. Det er der. Det er for nogle bomber. Det er fordi jeg er bombfejl. 10 seconds to go. Mit spil er bombsejl. Er der ikke et af dem, der er ovenpå? De er to etager. Midterst og så bunden. Midt og bunden, ja. Hvad er det ment? Ja. Proceed to bomb location and defuse it. Ej, hvor folk bare løber frem, altså. Det er helt vildt. Jeg æder, hvem er der der? Okay, han vil gerne nedenunder, hvor han der. The defuser is no longer in your possession. Nå, jeg løber som ham der. Jeg har ikke set noget visa, jeg kan heller ikke se nogen bag dem, men de kan vel springe gulvet, kan de? Nu skal du være af. Det er jækker. Mathias, vi skal bruge dig hernede. Ja, jeg kommer. Springer lige over dig. Nå, okay, godt med. Så sidder jeg stå. Ja, hun er dernede. Sidder ind i et lille connector-rum. Lige foran dig, Mathias. Connector-rummet til venstre for dig, der sidder hun. Jeg ved ikke, hvor den sidste er. Og den sidste var det, der ville kunne ikke gå. Åh, for helvede, mand. Den skyder han altså, når vi er så fedt. Down to one friendly. Hvor fucking god ind der. Hvis man ikke kører til den. Under teammate. Victor, hun kommer nok ud efter dig, ikke? Fuck, hun er god ind der. Det er helt sygt. Hun var også level 69. Hvor, hvad sker der for mændene af smurfs, vi møder i dag, mand? Jeg kan godt nok også være træt af at møde smurfs konstant. Look at that, mand. Eller, det lignes faktisk meget som en keyboard, der var. Sindssygt smurf, mand. Det er 69, 1,7k, det er 63% win rate. Ja, det er, ja, du kan jo ikke beskrive mere smurfs, end det der. Det er fucking til grin. Altså, jeg synes, det er lige en mouse keyboard, der er. 9-0-0. Hold da kæft. Plateau, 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 plateau. Sidste 3 sæsoner i den her inklusion. 4 sæsoner i den her inklusion. Det er stadig en awesome keyboard. 11 profile views. Jeg har faktisk aldrig set sådan, altså, hvor stor en forskel der er på, fordi jeg har også set folk, som spiller på altså reelt konsol, som seriøst bare gipper, altså folk for hårdt. Jeg kan se, at man har spillet godt med en gang, der er blevet draftet til et team i USA. Man sidder og spiller i Advanced Warfare. Og jeg kan finde en af hans montage. Seriøst, jeg har aldrig mødt nogen, der bare logger on på folk så nemt. Så var han logget on på en enemy. Så var han logget on på den næste. Hver gang. Fucking god. Ah. Wall down to 10 seconds. 5 seconds left. Bomb locations are secure. Loading new mag. Mate. Bedre end anden. Var det spawn pick, eller? Tror jeg. Ja, det var... Nej, jeg kan faktisk Twitch drone.
Vi er i en lobby. Lobby? Ja. Hun løber spiral nu. Hvor meget er der? Nå jo, nu er det siden. Pas på, hvor du står. Skal jeg passe på, hvor jeg står? Ja, det lyder som, der er nogen, der har lavet den anden oppe ovenpå. Det er der. Op 4 has located a bomb. You know what to do. Jeg ved ikke. Jeg ser lige omkring spejlet. Jeg kan høre dem lige nu. Jeg tror han op. Åh, han står op på taget. Okay. Jeg kan se en granat, den spørges på. Jeg skal bare og kaste nogle ting. Der er nogen nedenunder. Helt ned også. Ja, ramt. Oh my. Seriøst, fuck hvor er det vildt det der. Ja, perfekt. Har det fuse for mig. Gå på Spyro. Op 4, last operator standing. Friendly, last operator standing. Ja, hun ligger derude. 4 så rigtig. Op 4 eliminated. Mission successful. Jeg så en ligge nede, så troede jeg for den første øjne. Den du fik der, mand. Hvor er hun på hende der, mand. Uff, Jesus. Jeg må også sige, han er dårlig. Jamen. Jeg kan ikke lide hans våben. Hold da kæft. Jeg er ikke klar med hans våben. Tænk at huske hans reload animation, den er fucking nice. Det er ligesom Honey Badger i Cut Ghost. Seriøst? Ja, Honey Badger har også en reload der. Det er også en af de bedste, der nogensinde har været cut. T-Clean X. Det er faktisk lidt tamt, at de så faktisk har. Nu ser jeg kopieret den, men det er sådan noget helt andet. Det er sådan lidt, ikke? Er det sin YouTube op, eller hvad? Secure the area. Keep the bombs protected. Der er en, der tager hats her. Jeg har ikke taget. Jeg kan godt tage den efter. Der var noget, der var noget. Det er en fin spørgsmål. Ja, men den der og den der. Op4 has yet to locate a bomb. Du vil lige have tags ned igen, Philip. Ja. Den der. Ja, den ja. Så den næste har vi herovre. Og det er over i lobbyen, er det ikke? Jo. Ja, skot mate. Spawn peak. Lige præcis. Kigger jeg dog. Okay. Got us a shock drone. Hvad for en shock drone? Jeg er lige blevet droner. A bomb has been located by Maverick. Ja, de shock drone. Har en shock drone inden, Mathias? Skal lobby, Nicolas. Smæk på lobby. Så også en her. Lobby. Stadig yellow stairs. Jamen, jeg tror ikke helt reveal min position. Stadig on.
To nede på site nu. De ser en klemmer. Pika her kommer der en derovre. Bomb diffuser in place. Oh fuck. Nah. Ja, det er en situation, hvor nej, altså uanset hvad, har de bare kigget, der også var bagefter, men... Det bliver ikke værre to, der dør inden for de første 20 sekunder nu. Ej, det er også bare retarderet, mand. Altså, vi er også kun to års alder, sådan reelt dræber nogen. Tak. Du har et kill. Du sad og flamed mig før, Mathias, altså, så... Tror lige, du giver lidt ned. Hvem er ikke i hårene, baby? Jeg synes egentlig, at bolden ham der er nærmest alle gange. Kræftede mig også god, mand. Det er sindssygt. Protect the bombs. Han er en fucking cunt, det er hvad han er. Jeg skal nok gå op og tage hatches den her gang. Det er der, så er han. Det er det. Bomb location has been compromised. Mange ringer mere kaldet end mig ved døren. Så, nu ser vi lige hurtigt dem her, så. Det er vores nu. Ja, jeg har lige præcis. Så må jeg rundt og give en fede, bror. Skal jeg sætte mig rundt og zappe folk, jeg skal? Jeg skal spore piger igen, tror jeg. Fedt, mand. Han lader os da prøve igen. Det er ikke så godt sidst. Op4 has located a bomb. Get ready to engage. Kom med shotgun nummer 2, mand. Jeg fucking slapper dig, mand. En krig mellem droner. Hello. Nu er de smadret roden helt ovenpå, hun kan gøre det over. Nature lader jeg i hvert fald nu. Så jeg er lige med at få trigger igen. Hvor fanden var det henne? Spiral, tror jeg. Jeg er i hvert fald død, jeg har fået en ninja. Jamen, de gør også gang med Maverick. Tror jeg fik ham. Ja. Nej, han bruger da ikke selv om der. Han står langt ude. Lad være med, jeg tror også, at vi samler en camera for at få en god kurde, så lad være med at challenge alt I kan. Der er en lille lobby. Eller piano. Så vær klar lige om lidt. Han tog den der skammer nu der. Løg med piano og lobby lige nu. Ja, der sidder stadig uden for breach. Hvad for breach? Ja, det var der. Det er så Spyro, det er dig, Philip. Ja, det er mig. Jeg tror, de har en fem, der springer væggen lige her lige om lidt. Bare med at flykke igen. Så må jeg ikke se to for breach. Der fik han en piano. Ja, der fik han en god der. En for breach. Løb op mod yellow. Detonate. Så en der oppe. Så en for breach, Philip, pas på. Så jeg kigger ind. Op4, last stop standing. Hans våben er dårligt. Nu kæft, man. Nej, så giv mig det ankendelse, for jeg sagde, at han var der, så han skød dig i ryggen. Okay.
der en oppe, er der jo også der to. Nice. 15 seconds left. Ja, Vigil er udenfor. 5 seconds remaining. Er der, der, der. Time limit reached. Nu er nogle flere kædes, man. Fucking nakker ham, hvis du er. Hvad sammen igen, eller hvad? Ja. Skal jeg kraftedeme mosh i gip dem alle sammen? Jamen prøv, Mathias, hvis der er noget, man ikke skal sige til mig, ikke? Så er det en operator dårlig. Modbevis jeg det bare. Fint, du spiller maestro så. Fint. Jeg skal få en vise, hvordan man spiller maestro, mand. Kraft edende at vise, hvordan man spiller maestro. Også for du bruger kamerane. Det er det, du ikke forstår, Mathias. Meningen med maestro er jo ikke, at du skal misbruge kameraerne. Det er jo det, du ikke forstår. You don't get it, boy. Meningen er, at man sætter kameraerne, spiller spillet, og så bruger man dem, når der er behov for det. Så man er aktiv. Men man er af samfundet. Den får man sidder passiv. Five seconds to insertion. Bomb located by op 4. You can stop worrying about grenades now. Reloading! Cover me! Du holder med spawn peak FC. Ja. Det var yellow, Mathias. Skyder godt for at camps. Det var smart, at der skyder om, hvis vi yellow. Viser. Nævles. Swap. Ren. Ja. Det er Munch, han er hoppet nedenunder. Vi får i sight. Swan, der passer ham. Han står stadig. Jeg tror, der er en spiral, Nevlas. Jeg kan høre en tæt på mig, hvad er det? Okay. Åh, fuck, jeg bærer udefra. Udefra, det er en vindue, vi viser. Shit, mand. Ja. Oh my god, de er begge to ved mig. Er der alene nu? Er der en connected? Smokke! Den anden han livet. Nej, den anden er... Den anden er... Ja. Der er han livet. Der han... Jeg havde en Twitch downer derude også. Så. Nå, så det er sådan en type. Ja, okay, så kan man spørge igen med det samme. Lige præcis. Åh, min KD. Og du har en kode på en, hvad er det, du prøver på at redde, Bas, mand? Hvor er sgu ikke engang min, den er. Din er over 1. Jeg har spurgt meget Monty på et tidspunkt, det får man sgu ikke en god kode af. Din er 1,2. Fuck, jeg troede, min var negativ, faktisk. Nej, du har 1,2 og 1,2. På begge dele. Nej, det er faktisk rigtigt, det gør da godt, hvis nu du siger det, altså ikke engang. I am watching you. Very closely. Skal
Du skal satme ikke tro, at jeg ikke holder øje med dig, du. Vildt besæt alt. Jeg prøver i hvert fald. Need to use your drone to locate a bomb. Ja, der er nok. Drone is located bomb. Hate. Oh, nice. Jeg vil ikke pumpe efter med drone derude. Er der ikke en piano på det? Jo, banen var der. Sjovt. Mathias, du skal op i piano, så du skal den anden vej. Nej, jeg kigger bare lige over det. The diffuser is no longer in your possession. Du skal simpelthen op og upside down rappel, hvis du kender tricket. Hvad vil du have at se? Jamen, det upside down rappel, ja, så kan du kigge, og så kan du skyde gennem dørene. Eller ned gennem gulvet, for du skyder tingene. Den der kan jeg ikke få derfra. Hvor du kunne gå. Ready to push them out. Fik den. Det var bandet. Jeg skal bare lige sige, at det var sandet. Hvad er det mere, jeg ja, mig skal sidde nede i hjørnet. Der er jægers på trappen. Det er en viser af bomben. Jeg skal skyde kameraet. Hun går efter hatches. Jeg ved ikke om det er top eller bottom. Jeg tror bottom. Der er en død yellow. Den er udenfor. Oh my god, der sidder en nede mellem White Wayne og den anden bil. Kid. 75 HP. Ja, det er godt truck sidder lige ind til venstre, højre, Nulas. You must recover the diffuser. Fucking rip. Jeg skulle først, mand. Nej, jeg skulle ture op ind på den anden side. 15 seconds. Så er en lille kontor. The diffuser is now secured. 5 seconds remaining. Jeg var blandt bomben. GG. Tak så meget. Easy trip. Der er lige særlig. Du er altså glad for, at han ikke gør skyld. God damn it. Har han nu efterhånden 12-4? 12-1-4. Ja, jeg har en 11-0-5. Og Mathias har stadig kun dræbt en. Det var godt lige nu, ved jeg godt. Du er en der en operator med et bedre våben end mig. Det er sjovt. Du skal ikke blive sur, Mathias. Jamen, jeg er bare irriteret over, at jeg bliver boldet af dem der hver gang. Nærmest. Men man kan sige, det hjælper heller ikke, at du sidder på cams på site hele spillet.
Ja, de sidste to, der er de sidste to defense runder, jeg kom ind, de var ikke engang ind på site, de var lige nok for at skyde dem inden. Ja, det var jo klart, du. Protect the bombs. Vi løber alle sammen rundt og napper dem. Haps, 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 siger det. Det. Jeg har hakset en bore. Ja, hvad ved jeg? Ja. På yellow. Bølle. Bøllefnis. Jeg ved, hvor fanden vi skal sætte det lort henne. Ovenpå. Sæt dem, så man kan se, hvis de hopper ind på side her. 5 seconds left. Jeg skal ikke få lov til. Increase surveillance on bombs. Op 4 has. Mellem har spawnet en fucking stjerne sidste bag. Connector. Vinduet står åbent lige nu. Ja, de har en, slet på... Hvad den hedder? Det er kongen vinduerne. Jeg prøver at holde den. Nå, du fik den, okay. Oh my god, han hænger derude. Han er 10 i liv. Sludge. Nevlas? Det er ikke noget, det der ligger. Ikke noget. Hvor skal jeg spørge så meget? Oh, nej. Der er i hvert fald to, der hænger på vestsiden, tror jeg. En eller to. Skala, jeg ved det til. Droner. De droner B-dreng. Ja, de droner, det er heavy. Der er en inde. B eller? På ping. Ligger lige bag skrivebordet. Ja, han ligger der stadig. Ligger lige på spag skrivebordet. Ja, de planter. Det er Black, bliver tænkt på vinduet. Han seriøst ikke kaster noget snart op. Fuck, det er dårligt den art, det der. Nå. Jeg hader Black Gear. Jeg skal kun have to skud, så det er ikke, altså... Det var du bare, han sad bare oven, jo. Han sad godt på vinklen, men så mig først. Ja, for du skal bare ramme en skjold to gange, så er han altså død. Mm. Seriøst, at han ikke får... Altså, den der plan nede fra, ikke? Ja, han havde brugt sin nede, ikke? Nej, han kastede den op, sådan der ikke en meter væk ved siden af bordet. Nå. Det var fordi, jeg kom ind på, og så jeg bare, at han... Kæde forstyr. Another loss. Yes. I'm playing very good today. I have lyst til at skrive til ham der. Why don't you throw it? Bare sådan nice fucking... Nice fucking smurf. Nå, men den der. Jamen, det er godt scrugs der. Kræft. Flækker bare på ruderne hele tiden. Pisse irriterende. Var det den sidste eller flere?